Hej, jeg hedder Simone. Ja, hej, jeg hedder Signe. Og vi skal så lave sådan en film om mobning. Jeg skal lige sige, hvad. Okay, nu da. Og jeg spiller så hende, der mobber, og det... Det er mig, at hun mobber. Fuck dig, Billy lyder dø. Du er så klar. Derfra.